Du kan se det selv. Der er en jordbær el. Andre ser og dyr. I et tutti-frutti land. Det er et dejligt sted. Det bedste sted vi vil. Så kom bare med. Jeg kom med os til tutti-frutti. Det er verdens bedste land. Tutti-frutti. Jeg kom med os hvis du kan. Til tutti-frutti land. Nedenfor kokosnødbakkerne ved